Og så den årlige mesterskab til wakeboard og twistboard til fangelej plus vælselej. Gå i gang! En af de bedste er lige faldet af. Han er på, han er på. Han kører, han kører, han kører. Han er ved at vælte. Og han vælter. Skal vi se, om han kan vælte ham nu? Skal vi se, om han kan filme nu? Lad os se, om man kan vælte ham. Vælte ham. Ja, og han væltede. Sidste chance til dem begge to. Hvem vinder over i mesterskabet? Skal vi se ham? Den mægtige Dukan kan vælte den mægtige Mikkel. Nej, Dukan er bag. Han glider på de verdens sværeste board. Og han er okay. Ja, det var jeg.